Hej så dudes. Velkommen til den her lille Minecraft video. I den her video vil jeg bare lige prøve at vise jer, hvordan jeg laver en trampolin. Eller hvordan I laver en trampolin, men det er sikkert så mange af jer, der ved, men bare hvordan jeg gør det. Så jeg tager blåt uld og slimblok og hvordan nummerne er sådan her, ja, og sort tip. Det er faktisk egentlig bare det I skal bruge. Så man kan starte med at jeg laver det ned i jorden, fordi sådan nogle trampoliner kan jeg bedst lide. For jeg har været sådan et sted, hvor der var sådan en mega god trampolin, og den sidder nede i jorden. Sådan der. Og så sætter I blå uld her, eller blå uld, ja. Og så smadrer I det her. Jeg ved ikke om man skal lige prøve at afprøve nu. Hopper man højere her eller hvad? Eller kommer det her, hvis der er smadret blokkerne? Nej, men man hopper højere. Det føles lidt som om, at man hopper lidt højere, når man har 2 blocks. Sådan der. Det tror jeg faktisk godt, man gør. Det her er bare sådan en lille lorte video. Det er bare sådan en... Jeg siger ikke, man skal gøre det på den her måde, men jeg gør det bare på den her måde. Ja. Sådan der, og så sætter man bare det her ovenpå. Måske skal vi lige have en bit, sådan så man kan jeg ved ikke om det her det ser grimt ud. Nej, det ser lidt for, jeg synes det ser grimt ud. Så kan vi bare gøre sådan her. Sådan der. Sådan der. Så ja, det er egentlig bare sådan man skal gøre. Og hvis man vil, så kan man også gøre sig selv jump boost 2 eller sådan noget. Eller man kan tage sådan en hoppe elixir. Men det her det er bare sådan en video om hvordan jeg selv laver trampolin. Men det er jo bare alt for den her video, så ses vi næste gang.